Hej, det er Hasse fra Roldskov Cykelshop. Jeg har iført mig den spritnye Freeride All Mountain hjelm Ambush fra Specialized. Super fed hjelm, All Mountain, let, lækker pasform, syge fede farver, men kan spise surstrømning. Det skal jeg finde ud af. Min svenske ven Klaas er kommet med sådan en lille delikatesse. Han kan ikke lide det. Han kender ikke nogen, der kan lide det. Men jeg kan godt lide det. Det er jeg sikker på. Så here it goes. Kan du beskrive det? Jeg har ikke lugtet noget. Jeg har ikke lugtet endnu. Fy for satan. Surstrømning. Kan du prøve at forklare, hvad det er? Det er friske sildefiléer, eller det vil sige, det var det engang. Fuck, jeg ryster. Så. Er den god? Så den er ikke god. Men er hjelmen god? Hjelmen bliver da mega god. Kan hjelmen spise surstrømning? Køb hjelmen. Lad være med at købe surstrømning.